Hej Peter, det er Eriksen her. Jeg skal her til organisation, og første lektion er en introduktion til faget, og jeg vil lige køre på slides igennem her, som vi også kommer til at gennemgå på pladsen, som kommer til at fortælle lidt om, hvad faget handler om, og hvad vi skal gennemgå i den første lektion. For det første så skal vi tale lidt om begrebet organisation. Hvad er det overhovedet, der definerer en organisation? Hvornår kan man tale om, at der er en organisation? Hvornår er der ikke? Vi arbejder ud fra en helt bred definition, som siger, at ved en organisation så forstås et antal mennesker, der arbejder om et eller flere fællesskaber. Tænk dig over det. Hvad er så en organisation, og hvad er ikke en organisation? Organisationer kan inddeles i forskellige niveauer, helt ned fra individniveau til gruppeniveau, til selve organisationen. Hvis man har en stor organisation, hvis vi tager skolen her, så kan man sige, at hele organisationen, det er Silkeborg Business College. Grupperne, det kunne være handelsskolen, handelsgymnasiet, og individet, det er den enkelte elev. Så er der mikro- og makroniveau. Her skelner vi imellem, om vi taler om inde i organisationen, hvad der foregår inde i organisationen, det er mikroniveauet, eller om det er uden for organisationen, og ligesom ser på hele organisationens adfærd, det er makroniveauet. Så kan man også kigge på en organisation som en transformationsenhed. Transformere, ja, det er ligesom transformers. Det vil sige, at det er noget, der ændrer sig fra en ting til noget andet. Der er noget input i den ene ende. Det kan være arbejdskraft, penge, råvarer. I princippet næsten hvad som helst. Det bliver transformeret, og så kommer der et output. Endelig så skal vi tale lidt om, hvad der er nødvendigt for effektive organisationer. Der er noget omkring strukturen i en organisation, hvordan den er bygget op. Der er noget med processerne. Hvordan kommunikerer man for eksempel internt i en organisation. Og endelig så er der noget omkring organisationskulturen, altså hvad det er for en kultur, der er i organisationen blandt medarbejdere. Og til sidst så skal vi kigge lidt på ledelse. Det var det. Jeg glæder mig til at se jer komme i gang, og som sagt, det her det er nogle af de emner, som vi skal gennemgå i den første lektion. Hej!